Din kreative handlingsplan. Ja, din kreative handlingsplan, det er faktisk den, der skal være udgangspunktet for hele din forretning. Så derfor er det faktisk en rigtig, rigtig vigtig workbook, denne her, som du faktisk helst ikke må springe over. Fordi det, der er så interessant, det er jo, at vi godt kan lide som kunstnere at springe fra den ene idé til den anden idé. Og det, der også ofte sker, det er, at hvis man ikke ligesom har bare en lille mål, eller en lille struktur, eller en lille agenda med det, man gerne vil, så vil du sidde tilbage med en følelse af, at du ikke rigtig kommer mål med noget af det. Så derfor er min pointe i alt det her, at det er, at den her kreative handlingsplan, jeg har udarbejdet, selvom den ser enormt simpel ud på dit arbejdsark, og det er lavet igen i mindmaps og alt muligt andet, så er den faktisk rimelig godt gennemtænkt. Og den er også sammensat ud fra, at for de fleste, hvis I nogensinde har prøvet at slå op på de traditionelle iværksætter-sites og ser, hvordan skal du lave en businessplan, så har de fleste tabt pusten, inden man kommer rigtig godt i gang. Fordi så er der det ene spørgsmål og det andet spørgsmål, og så bliver du helt nedbrudt, og så mister du totalt troen og tilliden til, at det her faktisk kan lade sig gøre. Så derfor har vi slettet den. Den anden ting har jeg også slettet, det er simpelthen, at når vi er kreative og kunstnere, så har vi ikke brug for, hvis du også ser på alt mit arbejdsmateriale, det her handler, jeg skriver jo rigtig meget, og det er der ikke nogen, der er i tvivl om, når I har mødt mig. Men udover det, så vil jeg så sige, at udover at skrive rigtig meget og få det sat i nogle bestemte kasser, så er det rigtig meget mest for at få ryddet op i hovedet samtidig. Men det er også rigtig, rigtig meget med, at det er blevet en afklaring og skarpere og skarpere og skarpere i sin egen proces. Så det, der er pointen i det her, ved den her kreative handlingsplan, jeg har lavet, den er også lavet ud fra, at det, du er kreativ, den er også lavet fra, at du kan brainstorme på den lige nu. Vælge at tage et kvarter, en halv time og kigge på mine spørgsmål og se, hvad det er, jeg gennemgår, og så dernæst lægge dem fra dig. Men det her er også en proces og et værktøj, som du simpelthen kan tage frem hver 8. dag, hver 14. dag, få lavet en seriøs, god handlingsplan for dig selv, og så er det som det næste i det, at det er noget, du kan tage frem igennem hele året. Altså det vil sige, jeg gør det selv løbende hver 3-4 måned som minimum, for at blive skarpere i min egen forretning. Og det er simpelthen ved at evaluere på det. Så det er pointen med det. Pointen er også, at hvis du nu har lavet den her handlingsplan for et produkt, og du siger, fuck, det dur ikke, jeg vil noget andet i stedet for, og har mærket efter, at det var noget andet, du brænder for, så er det nøjagtigt det samme koncept, du bruger bare en gang til. Så det her er en god øvelse, det er en fantastisk evaluering, men ud over det, det er en rigtig, rigtig god måde til, at du selv bliver meget, meget skarpere på, hvad det er, du gerne vil. Fordi jo mere du bliver skarp i det, og jo mere du kan bruge din fantasi og forestillingsevne til, hvad det her går ud på, jo mere kommer du faktisk i mål med det, du gerne vil. Og det er så sjovt, jeg er faktisk her til morgen allerede. I ved jo alle sammen, at jeg arbejder med mit eget powerflow, og det har jeg gjort i mere end 10-11 år efterhånden. Det tog mig selvfølgelig nogle år at lære at fange, hvad det er, det gik ud på, fordi det var min proces i det. Men det, der er rigtig sjovt, det er, så sidder jeg jo altså også tit og rydder op i alle nogle af de her noter og papirer, jeg har. Og hvor er det fantastisk, og hvor er det dog givende, og hvor er det dog helt unik følelse af selvtilfredshed i, at vide, at de ting, jeg har skrevet på alle mulige go-karts og alt muligt andet, eller på mit powerflow og alt muligt andet, og når jeg så sidder og rydder op, så kan jeg faktisk se, at det sker. Så pointen er altså også rigtig, rigtig meget, at du skriver noget ned, og det er ikke nødvendigvis, at du har styr på alle papirerne på én gang, men faktisk finder du ud af, at meget af det lander, og det bliver manifesteret af sig selv, fordi med de her teknikker, jeg har til dig og lærer dig, så er det din underbevidsthed, som sørger for, at du faktisk kommer i mål med det. Det er så din guldæg, der er med til at bryde det og eksplodere, til vi kan komme i mål med det. Men det her er faktisk rigtig interessant. Så gør det, og prøv at bruge den her tid, det tager med det, og lad være med at negligere det. Det er sgu også et eller andet om, at du tager dig selv rimelig godt alvorligt. Og det synes jeg faktisk fortjener. Og jeg synes endnu mere, at resten af verden fortjener faktisk også, at du gør noget ved dit liv. Jeg har set for mange, der ikke gør det. Så gør det nu. Bare et lille skridt hver dag. Det næste, nu tager vi hul på bylden. Kig på Powerflow, kig på mindmappen, kig på, hvad der står i den øverste boble, det er din kreative handlingsplan. Jeg har sat som den første boble, det er dine kreationer. Hvad er det, du skaber? Hvad er det, du kan? Hvad er det, du er god til? Hvad er det for noget kunst, du laver? Hvad er det for noget design, du laver? Hvad er det for noget kunstværk, du arbejder med? Hvor er du henne lige nu i din egen proces? Det er rigtig, rigtig, rigtig vigtigt, at du putter alle mulige, jamen, det er jeg lige nu, det er det, jeg kan. Og laver en kæmpe lang liste.
Og du må godt bruge de her mindmaps til faktisk at dele op på nye stykker papir, hvis det skal være vigtigt for dig. Og det kan også godt være, at du tager en af boblerne og arbejder på dem i din underbevidsthed og løs skriver på det sådan med stikord i løbet af ugen, for at du efter 3-4 uger samler det hele sammen til at lave din egen handlingsplan. Det er faktisk en rigtig god måde at gøre det på, fordi så holder du fokus på et område, og så tænker, nå. Så det er det, der faktisk er pointen. Du har nu skrevet ned, hvor er du henne lige nu i din egen kreative proces. Hvor er det, du skaber lige nu? Hvad er det, du kan? Hvor er det så, du gerne vil hen? Hvor er det for nogle drømme, du gerne vil hen? Hvor er det, du gerne vil hen med din kunst og med design? Vil du til New York? Vil du til det lokale julemarked? Vil du bare have lov til at ture og vise og være så grænseoverskridende og vise din kunst på, på Facebook eller nogle andre sociale medier? Er det der, hvor du er? For mig er det helt flot hammer lige meget. Det, der er rigtig vigtigt, det er, at du for det første åbner op for den fantasi, du gerne vil med det, du skaber. Og det her skal lige understreges. Det kan lige så godt være både din kunst, men det er også at skabe din kreative forretning. Det ligger også i det her begreb kreationer. Det er der, hvor vi elsker at være. Og det der er det, find ud af, hvor vil du gerne hen med det her. Det var en meget sjov historie. En gang møder jeg en fantastisk kvinde, og hun ville rigtig gerne udstille på Louisiana. Og det synes jeg var al respekt og alt det fedeste her i verden. Men det, der var så sjovt, det var også, at jeg stadigvæk ikke må se, hvad det var, hun skaber. Og jeg har stadigvæk ikke set hendes kunst. Så derfor er det sådan lidt et eller andet, at det er nemt nok at have illusionen, men det er fandme svært at så også gøre de der handlinger, der skal til for at komme derhen. Og det er dem, jeg ved, alle mine værktøjer virker til, hvis du gider at gøre noget ved det. Men det er jo en vilje, og det er en beslutning, det handler om. Det handler ikke om talentet, det er jeg ked af at sige. Det er det sidste, jeg siger nu. Det tredje boble, du skal i gang med, det er også rigtig, rigtig vigtigt for mig, og det har jeg også mødt rigtig, rigtig mange. Det er, hvad vil du huskes for? Hvis det her nu er din gravsten, der ligger op over dit hoved her nu, hvad er det så, der gerne vil have, der skal stå på den her gravsten? Hvad er det, du gerne vil huskes for? Og der jeg også kan se rigtig, rigtig mange fatale fejl, det er, at rigtig mange er gode til, og det gør man altså, jeg skal lige sige, hvis du er en af dem, der gør det, så gør du det altså for at beskytte, fordi du ikke er helt parat til at folde dig ud med, hvor er du i din egen proces. Det er den ene side af sagen. Fordi at rigtig mange har jeg mødt også, hvor de siger, men hvis jeg nu laver det herovre, så tjener jeg nogle gode penge på det, og så kan jeg gøre det her, som jeg brænder allermest for. Jeg mødte engang en fantastisk pige, hvor hun lavede noget fed kunst. Og jeg mener rigtig fed kunst. Og hun har arbejdet på det her og udviklet det i 16-17 år. Så hun vidste altså godt, hvad det her gik ud på, og hvad der var hendes kram. Men den her kontakt til kunstforeninger, og hvad hun ellers havde gang i, så har jeg den her serie herude, fordi den er nok lidt lettere at sælge. Kan du se pointen? Pointen er, at hun vil sælge noget, som vi alle sammen kan mærke, at der er bare ikke hendes hjerte 100%. Men der, hvor hun har sit hjerte, og der, hvor hun har sit urkraft og brændstof til det, hun er passioneret omkring, det gemte hun. Så det var selvfølgelig en eller anden proces i at sige, det må du altså gemme, til du bliver gammel, eller på et andet tidspunkt. Men gå heller efter det, du brænder for. Det er så vigtigt for mig at understrege, at du er nødt til at gøre, hvad dit hjerte fortæller dig. Og ud over det, skal du selvfølgelig også sammensætte det i forhold til, og det er meget vigtigt for mig også at understrege, den her verden, vi lever i nu, at det kan godt være, at du synes, det her er det fedeste produkt, du har lavet, og det sjoveste og lækreste og alt muligt andet. Men hvis du også gerne vil lave en forretning, så skal du også lige, det er en hårfin balance, for jeg ved godt, at jeg lige står nu og modsiger mig det, jeg lige sagde før. Men det her er simpelthen i, at du skal også tilpasse, hvad er det for en efterspørgsel, et medie, der eksisterer i verden. Og der tænker jeg i forhold til det at lave kunst, jeg tror personligt på, at inden for en kort årrække, så vil vi se, at den traditionelle kunst, der hænger på væggen, hvor at vi er i kontakt med kunstnerne og alt muligt andet, og heldigvis for det, at der blev ryddet rimelig op i den her bølge, der har været, at alle bare kunne bruge søsterne Grenelærer. Det er det ene side af sagen. Men den anden side af sagen er også, at vi ser nu en trend i kunsten i forhold til vores hjem på en helt anden måde, som bliver meget lettere tilgængelig, den bliver bare meget mere kommerciel, den bliver meget, meget customized. Er det en idé i forhold til din forretning? Det er i hvert fald en god pointe til dig, der også vil lave passiv indkomst. Så tænk lige på den. Så det der er tilbage til det her, gør nu det, du gerne vil huskes for. Og også hvis du holder fanisering og åbne døre eller markeder
lad nu for Guds skyld være med at tage alt det gamle lort med. Tag nu det med, som du vil huskes for. Det er meget sjovere, og det er meget, meget mere, du er sgu meget mere stolt af dig selv, så det er det, der er pointen i det her også. Nu har vi ligesom ridset op i, hvor er du lige nu i din proces, hvor vil du gerne hen, og hvad vil du gerne huskes for. Så er det næste. Nu følger der altså også en masse opgaver med i forhold til alt det her med at lave sin forretning. Så nu er det, at du skal lave nogle lister. Og i de her bobler, jeg nu har lavet til dig, der er der den ene, der skriver du alle de opgaver, du kan lide at lave. Kan du lide at opdatere hjemmesider? Kan du lide at fotografere? Kan du lide at skrive tekster? Kan du lide at markedsføre dig? Alle de her ting, du kan lide at lave. Og så i boblen nedenunder, så skriver du simpelthen også alt det, du ikke kan lide at lave. Og den bliver nok også langt for nogle af jer. Det så er pointen i de her 2 bobler, det er også, du må også godt lige have med i tankerne, når du skal sammensætte den her handlingsplan. Lad nu være med at tænke på, at du kun er inden for landets grænser. Prøv at høre, verden har aldrig været mindre i princippet. Det har aldrig været nemmere at få solgt sin kunst i Japan eller i Afrika eller et eller andet. Så lad nu være med kun at begrænse dig til et eller andet lille lokale samfund, hvor at, hvis du laver så original kunst, som nogle af jer i hvert fald sidder med at gøre, som jeg har mødt gennem årene, lad nu være med at forvente, at de der 2.000 andre indbyggere i byen, de også gider have det. For det ved de sgu ikke, det jeg gider at sige. Så jo mere original du er i din kunst, og jo mere skarp du er, jo mindre publikum er der måske også herhjemme. Så tænk lidt ud over landegrænserne også. Det her er bare lidt inspiration til at åbne op. Men forlad dig for helvede, forlad dig de her lister med, hvad er det, du er god til, hvad du kan lide at lave, og hvad for nogle kan du ikke lide at lave. Nu er det så, at du har en lang to-do-liste, og den skal du altså lære at prioritere og strukturere, og den skal du altså holde dig til. Det her er en actionplan, det her er noget handling, der skal til, fordi du også skal have noget forvandling ud af det. Det her er noget rent praktisk, der skal til. Alle de andre øvelser, og brug i hvert fald Powerflow og guldægget, det er, hvordan din underbevidsthed arbejder, for at du kommer i mål med det. Så det er det her, der er pointen i forhold til din kreative handlingsplan. Og gør det nu. Evaluer løbende på din forretning. For det her sat i nogle systemer. Tag nogle små skridt, minimum dagligt, og du vil mærke en fantastisk selvtilfredshedsfølelse i, at du kommer i mål med det. Så rigtig god arbejdslyst.